NL Party er tilbage fra den 12. til 14. august i Farum Arena. Samarbejde med Elgiganten er vi klar for 4 gange at levere et event i første klasse. I denne her FAQ-video vil jeg fortælle mere om, hvad I kan komme til at opleve, når vi vender tilbage igen i Farum Arena. Der er 10 minutters gågang her fra Farum Station og til Farum Arena. Det kræver bare, at du går gennem hovedgaden, forbi Farum Bytorv, og så er du der. Hvis du er endt her, så er du gået en omvej. Men i år er NL Party det absolut største arrangement, vi nogensinde har holdt. 1236 gamere er klar i Farum Arena. Billetprisen til NLP 16 ligger imellem 390 til 525 kroner. Den varierer mellem, du er VIP, forplejning, og du er blandt de 800 første mennesker, der køber en billet, osv. Alle de informationer ligger selvfølgelig inde på nlparty.dk. Takket være vores fantastiske sponsorer har vi et unikt underholdnings- og aktivitetslineup. Til NL Party der har vi inviteret den tidligere professionelle og nu manager og ejer af NIP, Emil Hirton Christensen, som anses som en af de bedste Counter-Strike-spillere nogensinde. Han kommer, så du kan møde ham, få hans autografer og måske endda spille mod ham. Jeg er i hvert fald klar til at tage udfordringen op med ham. Vi er også i gang med en crazy konkurrence sammen med NIP, som vi selvfølgelig snarest annoncerer via vores Facebook-side. Og tro mig, den er crazy. Igen i år, jamen, så kommer Microsoft med en masse Xbox-maskiner, som også her vores FIFA-konkurrence bliver afviklet. Udover det så kommer Chassis Arcade også i år med en masse arcade-maskiner, hvor du kan spille alle de gode gamle spil. Det kommer til at være inde ved vores entré. Så jer der har været med til NL Party før, så kender I nok den store sovehal. Vi kalder den hal 3. Den hal i år, jamen, den er blevet om til både halv sædeplads og halv en kæmpe stand. Vi snakker cirka en 200 kvadratmeter stand, Elgiganten bygger sammen med alle deres partnere. Det bliver ikke bare en butik, men det bliver også et sted med masser af underholdning og masser af aktiviteter. Vi kan endnu ikke helt fortælle, hvorfor nogle aktiviteter, men det er noget, vi annoncerer via vores Facebook-side snarest muligt. Vi har lejet den her boldbane for første gang til NL Party 2016. I samarbejde med Mega Lining vil de tage alle mulige aktiviteter med, såsom cage fight, bomber balls, bungee run, og vi vil lave andre aktiviteter herude også. Intet lagen uden vores fantastiske YouTubere. Igen i år har vi inviteret 20 YouTubere til NL Party. Hvis I vil vide, hvem der er, jamen så er vi begyndt at annoncere dem via vores Facebook og vores hjemmeside, og snart samler vi en liste med dem alle sammen. Det er tilladt til NL Party at medbringe sin egen mad, hvis man har lyst til det. Man kan altid komme ind og ud af vores indgang, så længe man bare har sit armbånd på. Selvom vores priser i kantinen er billige, så har vi hørt jer. I år der må I gerne sende med en kasse per person, når I ankommer til Nordsjælland LAN Party 2016. Som altid til NL Party, så er I spillet i den her hal, der er bag mig. Men i år, der har vi også den her hal, nemlig hal 3. Før i tiden har den her hal været fyldt med sovepladser, men i år jamen, der er der halv gamer og halv den Elgiganten stand, jeg snakkede om lidt tidligere. Vi bygger faktisk også en stor skærm herinde, der gør, at du ikke bliver outdated med nogen som helst ting. Alt, hvad vi kommer til at vise inde på storskærmen i den store hal, kommer også til at være herinde. Og selvfølgelig er du også bare velkommen til at gå ud af den her dør, gå 2 meter, og så er du inde i den store hal, hvor vi har vores scene. Hvis du har købt en soveplads til NL Party, så kan man enten komme til at sove herinde eller nedunder i 90. Eller også så kan man komme til at sove her 10 meter over på den anden side på Stavnsskolen. Det her er mit favoritsted, nemlig kantinen. Her kommer vi til at lancere drinks, vi kommer til at smide masser af snacks over disken, og selvfølgelig kommer vi også til at have vores helt egen madproduktion. Vi har ikke haft vores egen madproduktion før, så det er noget, vi har glædet os til. Det er 24 timer i døgnet, vi kommer til at levere mad, drikkevarer, snacks herfra. Vi har selvfølgelig også forplejningsmuligheder i samarbejde med Eurocash. For 220 kroner ekstra kan du få morgenmad og aftensmad alle dagene. Du kan læse mere om det og købe den inde på nlparty.dk. Hvis vi ikke har noget her i kantinen, der lige er det, du har lyst til, jamen, så kan du gå 5 minutter, og så er du fra Bytorv. Selvom vi er et hyggelagen, så har vi selvfølgelig også en masse konkurrencer til NL Party. Vi har konkurrencer i år i CSGO, League of Legends, Hearthstone, FIFA på konsol, så der er masser af muligheder. Vi kommer også til at lave Cocktail Crash, og vi kommer til at lave hvem har den flotteste PC. Og det er sponsorer som Logitech, SteelSeries, Elgiganten og Extafy, der kommer til at levere præmier til de her konkurrencer, og forhåbentlig også nogle flere, vi ikke har annonceret endnu. I år bygger vi også en scene, som bliver endnu mere professionel, og der kommer også til at være livestreaming fra scenen. Man kan tilmelde sig til de her konkurrencer via gå ind på nlparty.dk, og husk, at man skal tilmelde sig, inden konkurrencen starter. Til NL Party i år, jamen, der har vi en 6 gigabit internetforbindelse, så vi går selvfølgelig ikke ned på internettet, som vi aldrig har gjort før til NL Party. Faktisk er vi kendt for at have et godt og stabilt internet her i Farum Arena. Udover vores internet selvfølgelig, og udover alle de andre ting, jeg har snakket om, jamen, så kan jeg fortælle jer, at vi i år har mere end 65 frivillige crew, som vi er utrolig glade for at endnu en gang hjælpe os, når vi skal fyre op på NL Party her i Farum Arena. Så det er altså fra den 12. til 14. august her i Farum Arena. Vi fyrer af for NL Party 16. Det er med en masse fede konkurrencer. Det er med et 6 gigabit internet, det er med et stort crew, det er en helt ny kantine setup.
Det er med alt muligt nye, unikke underholdning. Det er en kæmpe stand. Det er alt muligt fantastisk, vi aldrig har haft med før. Så vi kan garantere jer en weekend, I aldrig vil glemme, når I kommer til det næste NL Party. Og vi kan selvfølgelig også love jer for, at vi har en masse giveaways klar. For NL Party er nogle gange kendt for at have en masse giveaways. Og vi har partneret op med blandt andet Steel Series på det her punkt. Så hvad venter du på? Gå ind på nlparty.dk for at sikre dig din billet til det vildeste NL Party nogensinde. Jeg glæder mig til at se dig til Northern LAN Party 2016.